vi er ved at være klar mod det her georgiske hold, som består af spillere, en blanding af spillere, som har været eller er i den tyrkiske liga, som typisk er der, man tager hen for at spille. Når man er georgisk landsholdsspiller, så er der også nogen fra den hjemlige georgiske liga. Og med alle disse ting sagt, så har vi altså fået fløjtet gang i kampen. Som sagt, Danmark helt i rødt, Georgien helt i hvidt. Og vi så jo altså et bosnisk hold, synes jeg, være meget defensivt, måske næsten overdrevet defensivt mod Danmark. Tror du, vi kommer til at se et georgisk hold med det samme? Men prøv at se her, de er jo faktisk på vej til at skabe et angreb. Ja, der kommer jeg. Nej, der kommer en fremragende bold herfra, og så Abel, der ser frem og tager den. Det var da et halvt friløber her efter 20 sekunder, hvor det var Katja Skonjar, der fik muligheden. Jamen, jeg skulle faktisk lige til at sige nej, at der skulle ikke komme noget mere offensivt fra det her georgiske hold i forhold til det, vi så for det bosniske for en kamp siden. Men hold da op, der blev vi da i hvert fald overrasket over, at for det første der ikke var offside i den der situation, men at de faktisk kom frem til en halvstor mulighed. Anfører Tatjana Mateeva var det, der førte bolden frem, og hun er også lidt en ukendt faktor for danskerne. Hun spillede ikke de to første kvalifikationskampe, men er kommet med igen og går altså ind, tager anførerbindet, efter hun er blevet klar. Og det er en spiller, der betyder meget på Georgiens midtbane, får hende igen her i samspil med den unge venstreback Elena Rauk her, holdets yngste, bare 17 år, nummer 23, Rauk her, som spiller i den her femmands bagkæde og kommer til at tage sine dueller med Mille Geil, som altså har fået chancen fra start. Men dansk start, der har været lidt problematisk det første halvandet minut. Danmark har stort set ikke været i boldbesiddelse. Se, vi kan med en lidt satset tilbagelægning til Abel her, synes jeg. Ja, de går også op og presser her. Ja, det gør de altså. Det må man sige, at det er i hvert fald for mig, at de tør gå så højt frem. I hvert fald skabes plads til blandt andet en af de her. Ja, det er en god aflevering fra Sofie Junge. Det er for langt trækker, så er der frispark. Klart frispark til Nadim, og det er en god position. Ja, uden at Pernille har det stille og roligt at gå hen mod Nadim selvfølgelig, for at lige se, om hun er okay, men det er selvfølgelig også hende, der skal til at sparke det her frispark. Vi kender jo hende fra de her dødboldssituationer. Hun er så fremragende til det. Og den synes jeg egentlig ligger rigtig fint. Måske lige en meters penge. Eller to. Ja. For langt væk, men altså, det er godt spark. Den der ind. Ja, det kan hun godt. Det er en aften, hvor vinden ikke har nogen betydning. Lad os lige tage vejrudsigten også. Der er en 18 grader cirka her i Tbilisi, og fuldstændig vindstille, så rigtig, rigtig fine fodboldforhold denne her aften i Kaukasus. Pernille Harder klar til at tage frisparket. Og lad os se, om hun kan få den løftet ind. Det kan hun godt, og det er udmærket frispark, og det giver lidt problemer for den unge målmand, Tatia Gabunia, bare 19 år. Og har altså fået chancen. De har ellers tre målvogter med i truppen, men det er Gabunia, der har stået alle tre kvalifikationskampe. Georgien, som jo er en relativt ny nation på topniveau hos kvinderne. De tog en enkelt gang i 90'erne i en kvalifikation, men har først siden 2009 deltaget på fast basis i kvalifikationsturneringerne, har aldrig lykkedes at komme bare i nærheden af at kvalificere sig til en slutrunde. Nadim finder plads på midten igen. Her, Stine Larsen rykker ud på venstre kanten. Kan hun lige præcis nå den der, så alligevel ikke helt. Den går køkkenvejen, og det bliver målspark. Ja, nu så vi her igen i mulighed, hvor Nadim søgte ind midten af banen fra sin venstre kant og modtog den, og fin bold ellers ud til Stine Larsen. Men det må rum ved at være der, når de presser så højt. Træner Lars Søndergaard forrest i billedet med resten af den danske stab bagved. De har været i Georgien siden i forgårs og har trænet to gange i dejligt vejr. Men desværre også på nogle baner, der ikke har været helt fantastiske. Banen her på Michael Meski 2 er vi heller ikke så imponeret over. Nu snakkede Tina Müller og Nadim en smule om det inden kampen, men ikke forfærdelige forhold, men det er set bedre. Ja, altså nu kaldte du den selv kløvermarken her i Tbilisi. Jeg vil sige, at den kløvermark, jeg spiller på ude i Sundby Boldklub, er faktisk lidt bedre end det. Så det er ikke en fantastisk bane, må jeg sige. Men kombinationerne kører meget fint her faktisk på starten. Svava Harder sætter fart. Stadigvæk Harder, og det bliver målspark. Nede hos Gabunia. Danmark har mødt Georgien to gange tidligere. Det var i kvalifikationen til VM 2011. Og de kampe vandt Danmark tilsammen med 22-0. 15-0 hjemme og 7-0 her i Tbilisi. Men georgisk kvindefodbold har også udviklet sig siden da. Vi skal altså ikke nødvendigvis vente, at det bliver en stor sejr. En sejr, det er simpelthen nok her. Mulighed for Mille Geil på kanten af feltet.
glimrende forsvarsspil her af Elena Rauk. Anna Christiansen, der taber duellen i to omgange. Jeg synes, hun laver frispark der. Marti Eva har altså været stærk på midten. Offside, synes jeg, heroppe hos Katja Konia. Ja, det er tydeligt at se, hvad det er, de vil i de her kontrafaser. De skal vinde bolden ind på midten af banen, og så nærmest slå den i blinde op til de to angribere, der søger dybden. Her er Nadim. Godt det her, Nadim. Fremragende gået fri, og så også en ganske tør afslutning fra Nadia Nadim. Ja, også ganske underholdende, vil jeg sige, i forhold til, hvad vi måske havde forventet i den her kamp. Så de holder deres to angribere op i front, Cicinazzi og Konia. De her deltager altså ikke i det her defensive arbejde. Det vil altså give masser af plads op til de danske offensive spillere. Ja, hun igen. Marti Eva op mod Cicinazzi. Frispark til Lena Cicinazzi, som scorede to mål, da de vandt en opvarmningskamp til den her turnering. De spillede mod de Forenede Arabiske Emirater. Og vandt 2-1, der scorede Cicinazzi altså begge mål. De spillede også en anden kamp mod Emiraterne, hvor de vandt med 5-1. Og det har været deres opvarmning til den her turnering. Danskerne skal altså passe på nu. Ja, godt forsøg her. Ganske frisk og meget, meget langt udefra, men egentlig kvalificeret nok af Tatjana Marteva her. Ja, som jeg selv siger, det ser ud til, at hun har en rigtig stor betydning for det her hold. At de kunne i det her genpres derinde. Hun har vundet nogle bolde derinde på midten af banen. Det er det, man skal være opmærksom på det her georgiske landshold. Masser af plads modsat. Ellers Anna Christiansen, der kunne spille ud, kommer den så. Dansk frispark. Ja, hurtigt i gang. Ja, de venter med at slå den derind, danskerne. Ja, Sofie Junge med den korte variation til Nadim. Harder, det er godt taget med det her. Harder afslutningen, og så første gang danskerne har bolden i nettet. Desværre, ja, i sidenettet. Men godt lavet af Nadim. Hun ser lige Pernille Harders løb. Laver lige en lille chipbold derind. Nadim. Fin chance faktisk til Danmark. Ja, der er faktisk gang i en anden kamp også her i Danmarks pulje B i aften i EM-kvalifikationspuljen. Den begyndte en halv time tidligere, altså kl. 17.30. Det er i Palermo på Sicilien, hvor Danmarks formodet største modstander Italien spiller mod Bosnien, og efter den første halve time, ja, der er Italien foran med 2-0. Så det lader altså til at blive en ganske sikker sejr til Italien i kampen mod Bosnien. Det betyder bare, at Danmark er tvunget til at hente point her også. Ja. Nanna Christiansen. Udmærket her af Nanna Christiansen, der i aften spiller sin landskamp nummer 100. Det er også værd at fejre fornem landsholdskarriere af Nanna Christiansen. Ja, og starter ind i den her kamp efter de to seneste kampe, hvor hun er kommet ind og gjort det rigtig, rigtig fint. Nanna Christiansen bliver hun altså belønnet med en startplads i den her kamp, og hun skal være med til at opretholde tempoet. Spille hurtigt frem til de offensive spillere. Frispark, der er fordel, siger den estiske dommer ud til Svava. Han ligger ikke så godt til Sofie Svava på venstre kanten. Det er meget den her venstre side, som Danmark har spillet over ved Svava og Nadim. Ikke meget, vi har set til Troelsgaard og Mille Geil i forhold til at søge nogle indlæg. Vi ved også godt, hvor god Sofie Svava er. Både med indlæggene og de her gennembrud på venstre kanten. Den Nadim rigtig meget på bolden, synes jeg her, i første 9 minutter. Det er jo en stor fordel, kan man sige, for Nadim Nadim, at hun starter ude på den her venstre kant, og hun kan få den så meget. Her til Mille Geil, lige før hun kan få taget trækket der, men der kommer i stedet for Tamari Tautashvili ind.
skidt bold her fra Nanna Christiansen. Den skal Abel ud og have fat i. Ser vi altså, hvordan bolden den hopper og danser lidt på den her bane. Jeg synes, det er fornuftigt af Abel bare at sende den langt væk. Hun har så haft nogle afleveringer og touch derinde, Nanna Christiansen, der ikke har været helt perfekte, hvor de har kunne sende de her kontraangreb afsted. Specielt god start i sin jubilæumskamp her, det har du ret i. Jeg tror også, hun skal vente sig til, at der måske er lidt mere defensivt arbejde i den her kamp. Nej, men måske også mere det her med, at de kommer med så højt et pres og aggressivt. Jeg tror ikke, de har forventet det i hvert fald. Måske forventer mere, at de står, som de gør lige nu, rigtig, rigtig dybt. Det var også noget det, de lykkedes med mod Italien, Georgien. Og Italien, hvor Italien så også kunne vandt 1-0 på den her bane. Jeg vil have mærke på et mål scoret på en repost efter et straffespark, så det var ikke engang en chance, de nødvendigvis spillede sig helt til. Danmark har også haft svært ved at spille sig til åbne chancer her de første 10 minutter, altså stadigvæk 0-0. Vi skal huske, de første tre kampe har Danmark jo faktisk scoret inden for det første kvarter, og det har givet dem en ro. Den ro har de ikke helt endnu i den her kamp, synes jeg. Rigtig godt på bolden her. Lige langt nok til Harald. Ja, skal vi ikke have frispark? Det får hun også. Ja, egentlig godt dømt, synes jeg her. Med dommeren. 30-årige Esther med fløjten i aften. Giver lige mulighed for at se, om fordelen bliver til noget. Så kommer frisparket til Stine Larsen. Og det er det, hun kan. Det her Stine Larsen. Hun er så god til at holde fast i bolden og bruge sin fysik. Det er Nadine Dim også, men jeg synes alligevel, at Larsen er lidt bedre til det. Jeg tror, vurderingen her er, at det bliver et indlæg fra Harders side, medmindre hun overrasker os alle sammen. Det er lidt længere ude end før. Det er lidt længere til højre end før. Ja, eller så vil jeg svært være helt fri herude i højre side. Skal du bare spille hende? Ja, det skal hun se ude i højre side. Det gør hun ikke. Hun vælger at lægge den ind i stedet for. Ja, det undrer mig så lidt. Hun er fuldstændig fri herude i Svave. Der er ikke rigtig nogen af de georgiske spillere, der følger med. Ja, det bliver et målspark. Der er ikke helt overvågenhed nok. Fra... Åh, ja, en stor frispark her på Junge. Pernille Harder. Ikke. Det er en svær bold fra Nadim her op til. Harder kan ikke nå den. Måske i baggrunden, I kan høre en, der råber på dansk. Det er Lars Søndergaard. Der er simpelthen ikke noget larm her på stadion, udover det, som spillerne og han råber. Der er kommet lidt flere tilskuere. Jeg tror faktisk, vi har rundet de 100 nu. Her så måske en dansk mulighed. Stine Larsen ind i feltet. Her kommer så muligheden for Danmark, og her kommer scoringen. Vel ja, det gør den. Mille Geil bringer Danmark foran med 1-0. Så fik de scoret igen i det første kvarter her efter præcis 13 minutter bliver det altså. 1-0 til Danmark. Godt gennembrud venstre siden, og Mille Geil, ja, det var en af de nemmere. Ja, og vi skal lige huske Rose, som du også selv siger, godt gennembrud her, Stine Larsen, som bliver ved med at forfølge muligheden for at skabe en stor chance. Og så har hun det her overblik, Stine Larsen, til at spille den tilbage, hvor både Harder og Mille Geil var. Og så to omgange, så får hun altså smidt ind Mille Geil, der har fået chancen fra start på den her højre kant. Og rigtig, rigtig vigtigt, hun kommer ind ved bæreste stolpe. Ja, har vi den altså først her, ja. De er blokeret i første omgang, og så i anden skal hun bare sætte den ind, og det gør hun så. Det må give ro for Danmark, det her. Ja, du var ved at snakke lidt om, at det her med, at de ikke har fået ro på spillet. Det kunne man måske også godt se og høre det, som Lars Søndergaard, han bliver ved med at råbe herude, at lad os lige få styr på spillet, i stedet for at gå efter den store mulighed i dybden hele tiden. Tredje landskampmål fra Mille Geil, som scorede sin debut i januar mod Finland. Det har været et stort landskampår for hende. Kommer altså også på måltavlen. Nu den 20-årige Brøndby-spiller Harder. Åh, de går så hårdt til hende. Ja, det gør de. Og det er de to anfører, der er i klinch der. Marte Eva og Harder. Med det samme to eller tre spillere på Pernille Harder. Ja, de står hårdt omkring hende i hvert fald. De har læst på den del af lektien. Nanna Christiansen med frisparket denne gang. Kommer samme bold som før, den lykkes heller ikke rigtigt den her gang. Og det bliver frispark til målmand Carbunia. Jeg synes, der er masser af muligheder i bredden på de her frispark. Ja, det er det da i den grad, men faktisk også en fin bold her. Det er en chipbold fra Nanna Christiansen.
det ved vi jo, hun er rigtig god til. Det gjorde hun jo lige efter, hun var skiftet ind mod Bosnien i sidste kamp, hvor hun lagde op til sådan et truskårsmål. Hvad hedder den kvalitet, hun har, Nanna Christiansen, derinde. Så det er lidt synd, at vi ikke lige fik opspillet med på det her mål. Stine Larsen, der fik scoret, eller undskyld, fik assisteret Mille Geils. Der var producerne altså ikke lige helt med os. Men lad os bare huske lige at rose hende. Ja, bestemt. Som altid, danske spillere til opvarmning tidligt af ren rutine. Det betyder ikke, at der nødvendigvis er en udskiftning på vej. Da Danmark spillede her i Tbilisi for 8 år siden, var der noteret 86 tilskuere. Jeg tror faktisk, vi er over i aften. Lang bold frem her. Godt forsvarsspil fra Sevekø. Nadim har ikke rigtig fået muligheden indtil videre for at vise noget på den her nye position på venstrekanten. Jamen, jeg synes alligevel, hun har fundet nogle gode positioner ind midt i banen på den her venstrekant. Ja, hun er rykket ind centralt. Ja. Det har været bedre for ja, hende. Ja, det har det. Og så når de så har bolden på den sidste tredjedel, går hun faktisk tit op ved siden af Stine Larsen, hvor Harder går ned og deltager lidt mere i spillet. Det er selvfølgelig også en spiller, som de er meget opmærksom på, Nadine Jim. Også altid dobbeltdækning, opdækning på hende. Fint spiller her, siger vi Kim. Der er plads ude ved Svave, hvis de kan se den. Nej, det kunne de lige præcis ikke. Der er i hvert fald noget af det, det her med, at for at skifte side hurtigt. De får flyttet georgierne i den ene side, for at flytte bolden over i den anden, ind centralt, og så er der muligheder. Nanna Christiansen. I har valgt et hjørnespark. Første af slagsen her efter 17 minutter. Der er et sted, hvor jeg synes, at det er tydeligt at se, at de arbejder hårdt på de her dødbolde. De bliver meget bedre i den her kvalifikation, hvor de bliver mere kyniske. De har altså også haft nogle stykker. De havde 21 mod Malta. De havde 18 hjørnespark mod Bosnien. Jeg skal ikke lige huske tallet fra den tredje kamp, fra Israel-kampen, men det var også relativt mange. Det var også tocifret i hvert fald. Så de har fået mulighed for at øve sig her. Hjørnesparket kommer fra Sofie Svaba med venstrebenet. Ja, de plejer at komme godt for Svaba. Helt klub ind ved. Det gjorde vi sin målmand. Danske spillere har skabt. Nu så lige til forreste modstander. Svaba får muligheden igen. Ligger bærest i feltet, og det er udmærket til Nadim, der lige præcis ikke kan få vinklet den mod mål. Ja, jeg tror faktisk, det var en større chance, end vi ser i første omgang. Kommer rigtig, rigtig godt her fra Svaba. Finder Nadim derinde. Jeg tror ikke rigtig, hun får ordentligt træf på den. Så har man ikke sit opspring ordentligt. Nadim. Jeg synes, der kom lidt mere styr på spillet her efter det her 1-0-mål hos danskerne. Den her vinder de anden bolden. Svaba. Så lidt mere ro på her. Spille den rundt. Så søge den åbne mulighed. Ja, det var vist ikke lige præcis det, de ikke skulle gøre. Sådan bolden. Og med Junge igen. Har der. Troels Gård forsøger at finde Nadim derinde. Denne gang kommer der mere styr på det, og så øj, kæmpe mulighed til Stine Larsen. Nadim, jeg ved ikke, om det var et hovedstød mod mål. I hvert fald så blev det en glimrende hovedstødsaflevering til Stine Larsen. Ja, jeg er faktisk også lidt i tvivl om, hun prøvede at hente mod mål, men ellers er det virkelig et godt overblik. Nadim ser det måske bedre her, Geil. Der spiller den op til Troels Gård. God bold fra Troels Gård. Ja, hun ser, det er faktisk et muligt oplæg. Ja, det er det. Og så altså, nu er han afbrænder fra Stine Larsen. Igen
målet, prøv at se Stine Larsens gennembrud her. Først den ene vej, så den anden vej, og så afleveringen, og så Mille Geil i to omgange. Og du har selv nævnt det, Arnella. Grund til at rose også Stine Larsen. Ja, rigtig, rigtig meget. Det er en stor andel af det her mål. Fine driblinger, og så det gode overblik til sidst. Se det her. Lige ved at blive snydt der. Holder roen. Så er der masser af plads her til Troelsgaard, som sætter tempo i. Og så har der... Der ligger Mille Geil ude. En spids aflevering til hende. Første gang fra Geil, og der! Ja, selvfølgelig. Det var vi enige om. Ja. Nadine. Det ligger da også perfekt til sin afslutning. Ja. Det skal hun da prøve. Den skal da prøves. Men igen, fint angreb her. Og de får skiftet side. Har der finder mellemrum, og så Geil. Ind i et fint indlæg. Og den er så... Ja, den er svær at få ramt på, men... Den er spektakulær i hvert fald. Ja, hvor at de synes, eller vi ikke må konstatere, det har været en ganske underholdende kamp de første 21 minutter. Mille Geil, Stine Larsen. Og så Mille Geil igen. Ui, stor mulighed til Mille Geil for at blive dobbelt målscorer. Ja, altså gode ting. Det er faktisk Mille Geil, der starter det hele her. Tager en rigtig god dribling ind i midten. Spiller den ud. Ja, den skal altså også ramme inden for målrammen, den her. Prøv at se, hvor stor den egentlig er. Ej, der. Kæmpe mulighed. Jeg tror faktisk, den når lige at hoppe, inden hun afslutter med en af siden. Så bliver det lidt en sværere afslutning for hende. Hold op, der er altså meget plads, når de spiller på den her måde også. Danmark under tempo. Tager de rigtige beslutninger. Svæve. To danskere derinde. Der kommer den tredje. Troelsgaard. Troelsgaard får hjørnespark. Og lige i den her fase ligner det altså, at det er et spørgsmål om tid for Danmark. Fordobler føringen. Ja, det har været forrygende 10 minutter her, i hvert fald de seneste 18. Hvor de har været mest på bolden. Danmark skabt to store chancer senest her til Mille Geil. Som du selv siger, ja, vi sidder bare lidt og forventer, at der kommer en scoring snart til danskerne. Svæver med hjørnespark nummer 2 for Danmark. Og den ligger rigtig godt. Stine Larsen. Og så frispark lavet af Sanden Troelsgaard. Ja, også tydeligt af slagsen. Rigtig store brokkerier fra danskerne. Og fra Troelsgaard var der da. Jeg ved ikke, om du har hørt endnu. Nej, det var vel højt nej. Tror jeg ikke helt, jeg må enige i. Junge. Fint lavet ud til Svava. Får den ikke lige med. Så bliver det et georgisk frispark. Her har vi den georgiske landstræner Levan Bajalice. Han selv havde en lidt spøjs spillerkarriere. Udover at spille i sit hjemland Georgien, så var han også professionel i Israel og Kazakhstan. Tog kvindelandsholdet forud for EM-kvalifikationen til 2017 EM. Sibike. Geil. Troelsgaard. Så virkelig bolder sig på den her højre bakplads, hvor hun har oceaner af græsplæner at spille på. Sanne Troelsgaard. Ja, vi snakkede om hende i optakten til Sanne Troelsgaard. Hun er jo vant til det her med at blive smidt rundt på forskellige positioner. Hun er faktisk også vant til at spille herude i højre side. Spiller sådan en vingbak en gang imellem for Rosengård. Så er hun bare omstillingsparat. Det har hun altid været i sin karriere. Hun har spillet rigtig, rigtig mange pladser. Nærmest med alle sammen, tror jeg, undtagen målmandspositionen. Bagge sager målscorer fra Bosnien-kampen i fredags. Her med god bold frem mod Stine Larsen. Pernille Hart, der rykker på højre side. Det skulle hun have set. Stine Larsen i stedet for Nadim og Junge, der løber i vejen for hinanden. Har der fået den i anden omgang.
Ja, der kan man se nogle problemer med pæne, der jeg tror lige, den laver mærkelig hop for Harder. Det så højst mærkværdigt ud. Ikke fordi, jeg vil forsvare hende, men, nej, men det gør os. Men hvis man kender til Pernille Harder, så kvaliteter, så ved man godt, at det der indlæg plejer at være meget bedre. Jeg tror simpelthen, der var en knold på banen, der snød hende. Harder videre til Stine Larsen. Igen Nadim herinde midt i banen. Det er desværre en dårlig bold at arbejde med. Ja, hun har nærmest lavet mere Katrine Abel i den her kamp indtil videre end de. Ja, hun var jo foregående i hvert fald. Meget bemærkelsesværdig arbejdsløs mod Bosnien, hvor hun rørte bolden med hænderne en gang i de 90 minutter. Junge Harder forsøger at finde Stine Larsen. Nu har de altså georgierne nede og stå rigtig dybt, danskerne. Men de finder stadigvæk plads inde centralt i banen og de her mellemrum, hvor de får spillet godt igennem. 1-2 berøringer max. Næsten ved at lykkes med at komme igennem her igen. Stine Larsen Harder. Svæve, ikke offside. Og så her igen, Harder kommer ned faktisk på Nadims position, så går Nadim op ind central her. Han kan modtage bolden med front mod mål. Lennart Christiansen. Rigtig mange danskere i feltet. Der er altså også en del georgier. Det her ligner mere en kamp, som vi havde regnet med. Stine Larsen. Han kom faktisk hele vejen hen til hende. Og det ender med, at hun laver frispark imod Tatjana Matejeva. Ja, Mille Geil her, der har fået mulighed for start i den her kamp. Det er ellers Nicoline Sørensen, der har sat sig på den her højre kant, men jeg synes godt nok, hun har grebet muligheden, Mille Geil, altså ud over målet selvfølgelig, men har lavet nogle gode ting derinde indtil videre. Ja, kom ind i pausen i fredags på en anden position. Jeg ikke synes, hun løs specielt godt, men det her har været fint. Og her så mulighed offside, og der vinket for fra den estiske linjedommer over for Katja Skrunier. Jeg laver egentlig et fint løb derop, Skrunier. Ja, der er lige nogle perioder, hvor de lige går op her. Georgierne. Selvfølgelig har luft til at køre det her pres hele tiden. Harder, Nadim selvfølgelig, der får afvist i to omgange. Harder i dybt ryg der. Georgisk fod i vejen. Junge. Rosgaard. Så er danskerne positioneret igen, som de gerne vil. Begge træner er meget aktive i deres tekniske felter. Det er også en af de kampe, hvor spillerne faktisk kan høre, hvad trænerne råber. Ja, så muligheder måske for Svava. Den får lige lov til at gå bag mål. Og her er et glimt på den georgiske bænk. De ved godt, de er med for at lære, men det er også en meget bred bænk, de har danskerne med 7 udskiftere. Georgierne, de har altså 11 på bænken i dag. Nadim meget alene. Her har der Mille Geil. Jeg kunne godt tænke mig, at ja, Trosgaard med indlægget her over mod Svane. Det var ikke så dumt, selvom der var frispark derinde, siger den estiske dommer. Ja, jeg tror også, det var. Der var et lille frispark derfor. Christine Larsen er lige, der hænger på en modstander, men jeg skulle sige, at jeg kunne godt så tænke mig, at de afslutter lidt mere. Altså, de kommer ind i nogle gode positioner uden for feltet, blandt andet Nadim og Harder. Og de egentlig godt kan sende en afslutning eller to afsted.
Og hvad er det hele handler om? Jamen, det handler selvfølgelig om at komme med til slutrunden om Europamesterskabet i 2021 i England. Den her kvalifikation kører et lille års tid endnu. Hvis Danmark vinder puljen, ja, så er man klar til England. Hvis man bliver nummer 2, så er der en mulighed for at kvalificere sig direkte, hvis man er blandt de 3 bedste 2 år i alle grupper. Og hvis ikke, så skal man ud og spille en playoff-kamp om de sidste pladser ved EM. Og det er en slutrunde, Danmark skal være med til. Ingen tvivl om det. Ja, ikke bare være med til. Altså, det er en slutrunde, hvor de skal også gøre sig gældende. For ja, skudder for start, altså sølvmedaljer fra sidst. Præcis. Altså, det handler ikke bare om at komme med. Det er også en del af det, der det handler om her i den her kvalifikation, og bygge op til det. Så man kan være med, hvor det er sjovt. De forsøger med de her lange bolde frem, og angriber faktisk med relativt mange spillere. Georgierne, det må give plads den anden vej. Geil til Harder, hun er altså imellem 5. Georgier, godt spillet til Stine Larsen af Harder her. Så skal det blive farligt, så det bliver det ikke helt, fordi Stine Larsen bliver blokeret til et hjørnespark. Ja, der var ellers rigtig meget plads derinde til Harder og Nadim, der har fundet en god position. Også fint forsvarsspil. Stine Larsen, der får lov til at spille sin yndlingsposition som angriber. Spillede som centerforsvarer i kampen i Israel for en måned siden. Ja, den eneste gang, hun har fået lov til at starte ind ud over den her. Altså være som et stopper. Men det her med, at man har flyttet Nadim ud på venstrekanten, har gjort, at man har set, at Stine Larsen har egentlig også fortjent efter sin kampe indtil videre, synes jeg, at få lov til at starte ind. Kort hjørnespark denne gang. Svava sætter den ind der. Så er det et nyt hjørnespark. Ja, det er tit, de søger Stine Larsen derinde. De allerbedste hitter på landsholdet. Det er den allerbedste. Godt forsvarsspil herfra. Georgierne, der virkelig offrer sig ved første stolpe. Tatjana Martieva var det deres klart bedste her den første halve time. Svava, er der frispark? Nej, ingenting. Ja, jeg synes, der var frispark der til Svava. Forsvarsspilleren der bliver snydt på en finte, hvor Svava går til sit højre ben. Han går til sit venstre ben hver eneste gang indtil nu. Tamara Tautashvili her, en af de nye i den georgiske opstilling i forhold til sidst. Skyd der. Ja, lige præcis. Fint, at hun forsøger her, Nadim. Ja, der er muligheder i hvert fald derinde. Der er eneste, man kan klage over her den første gode halve time, det er altså, at Danmark kun er foran med 1-0. Som spillet, bortset fra lidt indledende famlen, har været rigtig fint. Ja, så også det positive det her med, at de har skabt chancerne også. Noget af det, vi kritiserer dem for mod Bosnien, at de vinder 2-0, men udover det har de sådan ikke helt, helt store chancer. I hvert fald i forhold til, hvor meget de har haft bolden. Tid ved frisparket herfor. Tautashvili. Okay, så er der muligheder her. Martieva kan ikke komme til skud, men får lavet tunnel der på Ballisager. Fint fortsat for mig der, Junge. Han er lige op og rydder op. Tager det defensive løb der. Nej, går der alt for hårdt ind i den der, synes jeg. Ikke frispark, siger kampens dommer. Samtidig har vi en dansker liggende og ømmer sig inde på midten. Jeg ved ikke, jeg tror, det er Nanna hvad der er sket. Nanna Christiansen, der skal have behandling derinde. Han tager sådan til hånden. Nej. Jo, det er til venstre hånd. Kommer ispose på. Må være faldet forkert ned på den. Jeg synes, det var
temmelig hårdt her af Elena Raut. Ja, men de går hårdt til den. Det er faktisk lykkes med nogle gange at vinde de her dueller. Snak mellem Abel og se, vi kan lade se, hvad der sker her med Lana Christiansen. Det er situationen der, hvor hun bliver gået lidt hårdt til, og så lander hun lige ned på armen. Ja, faktisk igen der, hvor hun lige får... Ja, det er nok mest i anden omgang i virkeligheden. Jeg tror, du var ret i. Og går altså ud med en ispose på venstre håndled, ser det ud til. Det gør rigtig, rigtig ondt på Lana Christiansen, det her. Det er en trist måde at slutte sin landskamp nummer 100 på. Men hurtig forbinding og så på banen igen. Danskerne med 10 spillere i øjeblikket. Anna Christiansen stadigvæk til behandling nede på den danske sidelinje. Harder, Skolskår, Geil. Harder, det er fint det her. Nadim. Får den ellers i en god position der, Nadim. Så er Anna Christiansen på banen igen. Med en lille forbinding om venstrearmen. Jeg savner, at danskerne gør chancerne rigtig store. Der var den store til Stine Larsen, og måske en mere til Mille Geil. De sidste 10 minutter er chancerne ikke blevet så store. Nej, jeg tror også, man skal anerkende, at Georgerne står egentlig fint på banen og meget aggressiv i deres pres. Jeg kan jo tænke, at bolden også ser vi her. Godt naturligt, men lige min første omgang. Men hun bliver altså snydt. Glimrende ting her fra Teonia Bagratze. På højre kanten. Så måske lige den her fase, at danskerne skal passe på ikke at komme for meget ned i tempo. Harder. Geil søger plads herude. Kan ikke nå den. Sådan et lille dobbeltopgør, Danmark har gang imod Georgien. Næste landskamp er på hjemmebane mod Georgierne i Viborg. 12. november. Det er samtidig også den sidste kamp i efteråret for kvindelandsholdet. Stine Larsen. Så igen Marte Eva, der faktisk vinder duellen mod Nanna Christiansen. Jeg synes også, at de har klaret det rigtig fint dernede. Sevike og Stine Balle ser, at de her bolde, der er blevet smidt derop. Ja, er rigtig, rigtig sikre. Ser Sevike, synes jeg, hun bevarer roen hver gang, der kommer en bold op mod hende. Harder. Forsøger. Måske en lille smule for egoistisk der, Harder. Sådan Troelsgaard derinde. Første omgang. Et georgisk hoved fra Sotitze, der får hættet væk. Han giver problemer derude. Bankratze på højre kanten for danskerne. Svava. Husk her i pausen, der er der nyt fra TV-avisen, og så har vi selvfølgelig også nyt hernede fra efter TV-avisen. Martina Müller kigger nærmere på første halvleg. Så plastikgejl her. Så Svava er ellers godt med derude på venstre kanten.
indspark. Og en lille panik her, der bare blev sparket væk fra Skåner. Bellesager. Hele det danske hold virkelig langt frem i øjeblikket. Glimmerne. Bellesager i første omgang kommer fri, så Geil forstår godt, hun forsøger selv. Svava på returen. Nadim kan ikke få den under kontrol. Massivt dansk pres i øjeblikket. Ja, også fint initiativ af Stine Ballisager her. Jeg skal bare løbe selv med bolden. Nadim. Geil. Harder. Med ryggen til. Det er meget småt, det her. Ja, lige præcis. Sådan nogle situationer her bliver det alt for småt. Skal jeg næsten prøve at afslutte lidt hurtigere op, når vi kommer så tæt på mål. Landskamp nummer 115 i aften for Pernille Harder. Jeg synes, et georgisk hold, som selvfølgelig ikke er på samme niveau som Danmark, men som egentlig gør et okay indtryk, går til den i nærkampene og forsøger lidt, når de får bolden. Ja, det er egentlig fint. Var det simpelthen det her frispark fra Nadim. Det siger også noget om, at som du også selv sagde i starten, det her med, at de tabte 15-0 til Danmark for mange år siden. Der er de altså blevet bedre. Jeg skal lige undskylde, vi har haft et lille billedudfald. Der er også en 4.000 kilometer her til Tbilisi. Vi skal forsøge at se, om vi kan holde billederne på plads resten af kampen. Harder. Svava. Det er gode ting her fra Sofie Svava. Så ligger der ikke lige nogen i feltet. Nej, det gør der nemlig ikke. Der er en af de, i hvert fald Stine Larsen, tænker jeg, skal søge det her forreste område. Christiansen ikke rigtig kan nå derind. Så ender det med et georgisk frispark. Lidt for hårdt herfra. Nadia Nadim. Ja, vi har haft en periode nu her, hvor Danmark har haft bolden rigtig meget, men uden rigtig at blive helt farlig. Skal ramme, mangler nogle dybdeløb, når de kommer så tæt på feltet. I forhold til at skabe store chancer. Der er altså muligheder, ja. Hvis de kan holde tempo. Den er Christiansen til Pernille Harder, så skal der være løb omkring hende. Harder, Svava kommer stormende herude. Kommer til at ligge lidt spidst for Svava, som ikke kan nå den. Ja, den her upræcision, ja. Synes jeg er ærgerlig. Ja, derfor der var i hvert fald noget af det rigtige her. Også for Benin har nu spiller den på det helt rigtige tidspunkt. Og se, hun undskylder ud til Svava nu. Den stikning der var lige lidt for spids. Jeg skal tro hende her mere. Så til her. Gabunia. Den unge georgiske målvogter. Det er ikke mere end en måned siden, at de danske herrer spillede her sidst i 0-0-kampen på et andet stadion. I Tbilisi. Det var en skuffelse for Danmark at spille 0-0 hos mændene. Det ville være en endnu større skuffelse at spille uafgjort hos kvinderne. Ja, det må en nation, der er nummer 113 i verden, hvor Danmark ligger næsten 100 pladser højere på verdensranglisten. Den er Christiansen. Troels Gaard holder bredden her. Godt lavet af Troels Gaard i første omgang, og så kommer den meget hårde duel fra
Georgierne her, hvor vi er på vej ind i en lille overtid, må der være efter Nana Christiansens behandling. Et enkelt tillægsminut går vi i gang med nu. Rigtig højt på banen nu her. Ja, Nana Christiansen, Mille Geil. Skal komme til afslutning. Mille Geil kører videre, og det er glimrende af Mille Geil, og så kommer der en Georgier til i sidste omgang. Ja, jeg skulle lige til at sige, at hun skulle afslutte det før Mille Geil, men så fliser hun altså fantastiske driblinger derinde og kommer tættere og tættere på, men så siger jeg faktisk også godt forholdsarbejde derinde. Ja, Minu Sotitze, som spiller i en af topklubberne her i Georgien her. Harder, og den bliver ikke ordentligt clearet i første omgang. Harder lige i bagdelen på Nadine, står i vejen for hinanden her, hvor vi er inde i ene overtidsminut. Danskerne nærmest i kø for at score. Mille Geil kommer til at træde forkert. Det så lidt trist ud, det der, for Mille Geils vedkommende. Hun skal have behandling med det samme. Ømmer sig i hvert fald voldsomt. Jeg tror måske heldigvis, der. Det bare er en fodboldstøv, hun har for oven på sin egen i slaget der. Ja, hun er klar igen. Og her er altså chancen for før, ja. Danskerne står næsten i vejen for hinanden for at få udbygget føringen. Og her sidste fløjt fra den estiske dommer, Redi Kalturi. Ganske kort er vi tilfredse med de 1-0 til Danmark ved pausen. Ja, fint tilfredse, men måske går de lige lidt ned her, Danmark, i forhold til at holde tempoet i resten af halvleg. Målscorer i første halvleg, Mille Geil. Vi håber på flere mål efter pausen. Lige nu skal vi en tur omkring DR-byen, hvor Johannes Langkilde om et øjeblik sidder klar med seneste nyt fra TV-avisen. Skal vi høre? Er det boligblokken, vi skal over i? Eller? Nej, det skal vi ikke, men den er inspireret. Her nede om hjørnet, der håber jeg, at I er klar til at se på lidt guld. Man har jo jagtet det her hoved igennem årtier. Det er lige der, hvor den danske sjæl sidder påmonteret. Jeg er fuldstændig rystet over, at de kan være så længe om det. Peter Lotinga her venter på svar på en klage over et behandlingsforløb, og han har ventet rigtig længe. Det er han ikke alene om. Velkommen til en kort TV-avis her i fodboldpausen. Hvis du har været patient eller pårørende og har klaget over behandlingen, så har du formentlig ventet rigtig længe. I hvert fald længere, end du regnede med. Svartiden på klager er nemlig steget markant. Sidste år klagede 7.369 personer til Styrelsen for Patientklager, som det hedder. I dag har mange af dem stadig ikke fået svar på deres klage. Det er den klage, jeg sendte ind. Peter Lotinga har ventet på en afgørelse siden den 3. januar i år. For over et år siden mistede han sin kone. Hun døde af blødende mavesår. Et mavesår, der blev opdaget for sent på Slagelse sygehus, så han klagede til Styrelsen for Patientklager uden at få svar. Hvis man er så længe om at kigge på en sag, så synes jeg altid, så mister jeg fuldstændig respekten for den styrelse der. Han er ikke den eneste. I gennemsnit må folk vente 14,5 måned på at få afgjort patientklager over sygehuse. En stigning på 11% i forhold til sidste år. Det krænker jo patienternes retsfølelse, at når man er blevet udsat for en alvorlig fejl og indsender en klage, at man skal vente 14,5 måned for at få sagen afgjort, så det er meget, meget problematisk. Stigningen kommer efter, at Styrelsen for Patientklager i 2018 blev flyttet fra København til Aarhus som en del af målet om at flytte statslige arbejdspladser til Vestdanmark. Og når der går så lang tid, så risikerer man jo, at andre patienter bliver udsat for de samme fejl, inden man får sagerne afgjort. Styrelsen har ikke ønsket at stille op til interview med DR Nyheder, og i Vemmelev er Peter Lotinga frustreret. Altså, det skal jo ikke være sådan, at der er 5 andre eller 10 andre,
som har været udfast for det samme som min kone, fordi man ikke har haft tid til at kigge på det. Han håber snart at få afgjort sin klage, men... Du får jo ikke din kone tilbage af den grund. Det gør jeg ikke, men man kan jo håbe, at der er andre, som får lov at beholde deres ægtefælle. Styrelsen for patientklager skriver i en mail til os her i DR Nyheder, at stigningen også skyldes flere patientklager. Styrelsens mål er at behandle klagesagerne inden for 9 måneder. Det er dobbelt op på udfordring, men jeg tror, det går. Om under en time sætter kronprinsparet sig til bords til gallamiddag i Paris, og kokken, han er dansk. Tyrkiske tropper befinder sig lige nu ved grænsen til Syrien, klar til at fuldføre en invasion af landets kurdiske områder. Og det har fået kurderne på gaden i protest. Kurderne frygter blodige tyrkiske angreb, fordi USA's præsident Trump i går fortalte, at amerikanske tropper er på vej ud af det nordlige Syrien. Kurderne føler sig ladt i stikken, efter at den kurdiske milits YPG har været Vestens tætte allierede i kampen mod terrororganisationen Islamisk Stat. Herhjemme frygter man også for en tyrkisk offensiv mod kurderne i Syrien. Jeg er stærkt bekymret over situationen. Vi følger nøje med at få opklaret, hvad der er op og ned i sagen. Hvad er det, Tyrkiet påtænker at gøre? Og hvad det egentlig, Trumps melding egentlig betyder på praksis i forhold til, om der er amerikanske soldater på jorden. Så nogle ting er vi ved at følge op på. I 3 timer har Margrethe Vestager her til eftermiddag siddet i den varme stol i EU-parlamentet i Bruxelles. Parlamentets medlemmer har gået til Vestager under en meget vigtig høring. It's not you searching Google, it is Google searching you. Hvis EU-parlamentarikerne godkender Vestager, så får hun lov til at fortsætte som konkurrencekommissær. Kommissionen skal også have 3 nye såkaldte ledende næstformænd. Og hvis Vestager bliver godkendt, så får hun også en af næstformandsposterne. Den med ansvar for EU's digitale udvikling. Jeg synes, vi nåede godt rundt i pensum, om man så må sige. Der var mange, mange spørgsmål om kunstig intelligens. Der var spørgsmål om, hvilken type af lovgivning skal man lave, hvor hurtigt kan man lave det. Ulle Ryborg, hun virker glad Vestager. Hvordan er det gået med høringen? Det er vist gået over forventet og ret fremragende. Der var 50 spørgsmål, som Vestager skulle svare på i de 3 timer. 49 af dem kendte hun, eller var hun, kunne hun svare på, var hun forberedt på. Der var et spørgsmål, hvor man siger, det havde hun altså ikke lige forberedt sig på, og man kunne høre på alle medlemmer af Europaparlamentet, at de var parat til at godkende den bagefter. Så det er gået super godt, og jeg er ret sikker på, at Vestager skal være Danmarks kommissær de næste 5 år i Bruxelles. Det brændstof, vi putter i tanken på vores benzin- og dieselbiler, skal fremover udlede mindre CO2. Derfor vil regeringens støttepartier og Alternativet udfase de såkaldte første generations biobrændstoffer allerede efter næste år. Det vil sige brændstoffer, som i dag primært er fremstillet af landbrugsafgrøder. Men står det til partierne, skal det fremover laves af affald og andre spildprodukter. Det er ikke alle bilister, der er klar over det. Ej. Det vidste jeg ikke. Men al benzin og diesel i Danmark er tilsat biobrændstoffer for at mindske CO2-udledningen. Altså, jeg har hørt om biobrændstof, men ikke at det var i det hele. Biobrændstofferne fremstilles primært af raps og korn, som i stedet kunne bruges til fødevarer. Vi skal jo ikke producere noget, der ellers kunne være fødevarer, bare for at lave biobrændsel ud af det. Derfor vil både Alternativet, Radikale, Enhedslisten og SF udfase første generation biobrændstoffer hurtigst muligt. Jeg synes, Danmark skal lade være at bruge de her første generations biobrændstoffer. Her kan vi så se, hvor vi destillerer vores biodiesel. Det, som politikerne i stedet vil bruge, er anden generations biobrændstoffer. Det her er så vores procestanke, hvor fedtet først kommer ind i de første tanke her. Det laver man her på DACA EcoMotions i Hedensted, hvor man omdanner slagteriaffald som svinefedt til biodiesel. Den udleder 82-84% mindre CO2 end almindelig fossildiesel. Regeringens ordfører på området afviser ikke en udfasning af de gamle biobrændstoffer. Det er jo noget, som vi kan drøfte med de andre partier og få lagt en langsigtet plan. Men de nye biobrændstoffer vil også betyde højere priser på tanken. Vil du gerne betale mere for lidt grønnere alternativ? Det kunne jeg godt. Jamen, det koster lidt at tænke på klimaet.
TV-avisen har forsøgt at få en kommentar fra klima- og energiminister Dan Jørgensen, men han har ikke ønsket at deltage. Kronprinsparrets erhvervsfremstød i Paris bliver i aften markeret med en stor festmiddag på byens rådhus. Maden står en dansk Michelin-kok for, og om under en time skal han bare få alt til at klappe. Vi tjekker jo, at al maden er, som det skal være, at der er nok. Selv for en stjernekok i Paris kan naverne være på højkant. I hvert fald, når gæsterne er kongelige. Det gør en kæmpe forskel, og nervøsiteten er selvfølgelig langt højere. Til daglig står 37-årig Andreas Møller bag gryderne på Michelin-restauranten Copenhague på Champs-Élysées. Men i dag er han på fremmed grund på rådhuset i Paris. Det er jo første gang, jeg er her, så den oplevelse får man også med. Her forbereder han aftenens festmiddag for kronprinsparet, prins Joachim, prinsesse Marie og et væld af virksomhedsledere og ministre. Til hovedret skal de have svinebryst, hvilket ikke er så kongeligt. Derudover står menuen på fisk til forret og bær til dessert. Så er menuerne kommet. Snart ankommer ca. 300 gæster. Du virker totalt rolig. Ja, det er spil for galleriet. Hej Søren, så er det dig. Værsgo. Tak for det. Nogenlunde lun vejr, men med en masse byer, både i morgen og de kommende dage. Nu her i eftermiddags aftentimerne er byerne ganske spredte over Danmark, men herude ligger der en ordentlig stak ude i Nordsøen, der er på vej ind over os, og så bliver de knap så spredte i løbet af nattetimerne. Løber de ind over os, så kunne godt være med torden her og der. Til gengæld holder det alt sammen på varmen. Vi er langt væk fra noget, der hedder nattefrost med temperaturer, der er nede på omkring 7-8 grader, hvor det bliver lavest. Og så i morgen til en begyndelse, ikke så mange byer mod øst, men de kommer altså tidligt på besøg i Vestdanmark, og ud af eftermiddagen, ja, så går den altså heller ikke mere ind over Sjælland. Måske en lille pause her ved Østersøen i de mange byer, men der er generelt temmelig mange af dem, og temperaturen er op på en 13-14 grader, så det er jo altså ikke nogen kold vejrsituation, vi har med vest- og sydvestenvinden. Det er det heller ikke de kommende dage, men den er tidvis temmelig fugtig. Tak for det. Tina Møller, så skal vi tilbage til kampen mellem Danmark og Georgien. Værsgo. Det skal vi nemlig, og tak for det. Vi er nemlig brandhammerne klar her i Tbilisi, hvor Danmark fører 1-0 efter første halvleg. Men Anela, de første 45 minutter, hvad er det egentlig for et landshold, vi har set? Jamen, jeg synes, vi har set et dansk landshold, som er gået ud og haft bolden rigtig, rigtig meget, og det var også det, vi forventede. Men måske også et georgisk hold, der har overrasket dem lidt. Altså i hvert fald de første 10 minutter, hvor de går højt op og presser dem, og måske mere, altså meget gode i duellerne. Og det har nok også overrasket danskerne lidt. Men jeg synes, at det er en kamp, hvor Danmark har spillet fornuftigt. Mm. Der er nogle perioder, måske også mest det sidste, hvor de ikke gør chancerne store nok i forhold til at score flere mål, men de scorer et mål, og de skaber to chancer, hvor de også skal score, så jeg synes egentlig, det har været fornuftigt. Og allerede efter et kvarter spil, så kunne vi klappe i vores små hænder, fordi der satte Mille Geil den ind til 1-0. Og det var jo lidt det her, vi havde talt om, at de skal vise, at de kan længere tid end bare det der ene kvarter. Har de gjort det? Ja, det synes jeg faktisk, fordi i de tidligere kampe har vi måske set dem gå lidt ned, efter de har scoret det her tidlige mål. Det synes jeg ikke, de har gjort i den her kamp. Der har de skabt chancer, de har spillet hurtigt, meget på de her første andengangens berøringer. Det er lige til sidst her i pausen, eller inden pausen, at de går lidt ned. De er også gået ned i pausen. Ja, det er det så også. Det, der fik du mig. Men altså, jeg synes faktisk, der har været fornuftige ting i det her. Mange gode præstationer. Mille Geil blandt andet er gået ind og grebet chancen. Men vi så faktisk Mille Geil efter første halvleg var blevet fløjt af, der fik hun behandling inde på banen, og hun haltede ud i omklædningsrummet. Nicoline Sørensen har varmet kraftigt op. Vi kan vel godt regne med, at der sker en udskiftning her? Ja, desværre. Jeg synes ellers, det så ud som om sådan en harmløs takling, hvor hun lige fik støvlen op på sin fod. Men det ligner, det er lidt mere alvorligt, og hun desværre ikke kan komme ind. Og det er synd, synes jeg, både for hende og for kampen. Jeg synes, hun har været rigtig fin her i første halvleg, været med i opspillet og scoret et mål. Så det er lidt synd, men igen, du har Nicoline Sørensen på bænken, som... Ja, fordi hvilke aftryk skal hun gå ind og sætte på den her anden? Ja, men du ved, hun kommer jo med det her drive med bolden, også nogle gode indlæg, og nu skal hun ind bevise, at hun skulle have startet inde. Og det er jo fedt at have de her spillere på bænken, som kan gøre en forskel. Og det ved jeg i hvert fald, at Søndergaard, han er rigtig tilfreds med. Han har en meget bred bænk nu, hvor han kan komme ind med sådan nogle spillere som Nicoline Sørensen. Du kan også gøre en forskel, det kan du nemlig op hos Henrik Lindig, og du skal kommentere anden halvleg også. Og med det, så lad os bare komme op til dig, Henrik, så vi kan få styr på det hele.
Ja, jeg kan bekræfte, at der kommer til at ske en udskiftning allerede her i pausen. Vi har Nicoline Sørensen klar til at komme ind på banen i stedet for Mille Geil. Så må vi se, hvor slemt det er gået med den danske målscorer. Men Nicoline Sørensen her er i hvert fald en fuldgod erstatning. Og kun lige så godt, som vi hører jeg sige, at studiet har startet i stedet for Mille Geil. Men nu er det altså i anden halvleg, hun kommer ind til en kamp, hvor Danmark skal forsøge at befeste den her position som det stærke hold i gruppen, og en kamp, hvor Danmark skal forsøge at udbygge føringen, så der aldrig nogensinde kommer spænding om det her. For det kan vi også konstatere efter de første 45 minutter, at der må ikke komme spænding om det her. Det er simpelthen et dansk hold, som skal køre den her hjem, og jeg synes, de skal med koncentration og præcision forsøge at få lidt mere styr på målscoringen end bare det 1-0, vi har haft. Jeg kan også fortælle, at der stadigvæk spilles i Italien, i Palermo, hvor Italien er foran med 2-0 mod Bosnien. 2-0 mod Bosnien med et kvarter tilbage. Det tyder altså på den ventede favoritsejr. Det betyder, hvis Danmark også vinder her, at Italien og Danmark altså følges ad med at vinde alle de her kampe mod de andre hold, og puljen den udvikler sig for så vidt, som vi havde regnet med. Men, og det er et stort men, vi skal jo lige have den her anden halvleg overstået godt, før vi kan konstatere, at det er sådan, det er gået for Danmark. Så er vi efterhånden ved at være klar til anden halvleg. Danskerne skal lige officielt have lov til at skifte Nicoline Sørensen på banen. Hun kommer ind her, og så mangler vi kun det første fløjt fra Velika Turi. Det ser ikke ud til, at der kommer nogle taktiske ændringer ud af den her indskiftning. Nicoline Sørensen går ind på Mille Geils plads på højre kanten. Og danskerne holder altså fast i formationen her fra første halvleg. Lad os så se, hvordan Georgien kommer ud her til anden halvleg. I første var de jo meget aggressive lige fra første fløjt. Og spillet, synes jeg egentlig, fra deres synspunkt, en okay tilfredsstillende første halvleg mod et dansk hold, som de udmærket godt ved, ligger et niveau eller tre over dem. Vi er altså på Michael Meski Stadion 2 i den georgiske hovedstad Tbilisi. Og hvis I sidder og tænker på, hvem er Michael Meski, så er det altså den bedste georgiske fodboldspiller i det 20. århundrede, altså i 1900-tallet. Det blev han kåret til venstrekanten, som var med til VM i 1962 for Sovjetunionen. Nu afdøde Michael Meski, som altså har det her stadion opkaldt efter sig, hvor Lokomotiv Tbilisi til daglig hører til. Godt dansk spil i højre siden. Indlægget her kommer over til Svane, og så har vi vel målet. Nej, den bliver reddet på stregen, den der Svane. I anden omgang ind der til Stine Larsen, og så kan de slet ikke få den klider derinde. Gigantiske muligheder for Danmark til at få en superstart her på anden halvleg. Den der til Svane, den havde jeg set inden. Ja, det havde jeg godt nok også. Jeg var lidt i tvivl om, det var måske inden, men Line Vogtøren stod endelig fint placeret. Ny mulighed til Danmark. Kommer over til Troelsgaard, så løber den lidt for langt ud, men god start også i den danske højre side, nye danske højre side. Ja, også godt opspil. Starter med Pernille Harders fine førstegangsberøring ud mod højre kanten, og så får de altså fyldt feltet op. Danskerne. Og Svava får indkastet, og nej, vi spiller jo ikke med mållinjeteknologi her i EM-kvalifikationen, heller ikke med VAR, altså videodommer. Det er først til slutrunden i England, at den slags bliver brugt. Dalisager, der bryder fint. Nadim. Harder. Her er Nicoline Sørensen i en af sine første aktioner. Glimrende lavet af Nicoline Sørensen. Kommer ind her til afslutning. Tungt dansk pres fra begyndelsen af anden halvleg. Nicoline Sørensen har der godt lavet. Så er der masser af muligheder derinde. Og det var den eneste, der ikke skulle tages. Både Stine Larsen og Nadim var ret frie, faktisk. Ja, nu kommer det igen efter et rigtig fint opspil her. Nicoline Sørensen, der finder noget rum inde i mellemrummet. Og har der laver det rigtige løb. Så får de altså spillet ud. Anføren fri derinde. Men som du selv siger, der mangler lige den sidste aflevering. Lige præcis målmand, der ikke skulle have den. Nicoline Sørensen igen. Nadia, Nadim.
Der er masser af plads. Ikke så mange at spille her. Junge. Harder. Glimrende, har han afslutter selv. Tør afslutning af Pernille Harder, som faktisk var ganske tæt på. Ja, hun havde to muligheder. Hun kunne spille ud til Nicoline Sørensen, som også var helt fri. Eller spark selv. Jeg synes egentlig også, at det er en fin beslutning, hun tager i sidste ende her. Pernille Harder, nu ser vi lige muligheden her for før. Er den er ikke inden. Nej, det er den ikke. Men, en korrekt vurdering fra den estiske linjedommer. En rigtig, rigtig god start her i anden halvleg, synes jeg, fra Danmark. Spiller chancerne rigtig store. De kan slet ikke få den væk her. Nogjørne. Svært. Ja, med tunneller det hele. Ja, mange omkring hende, Svava, som på lynsid har sat sig på en fast plads på det danske landshold. Ja, det er godt, hun har godt med luft i lungerne. Hun har godt nok lov til at løbe rigtig meget herude på den her venstre kant, Svava. Ballisager. Junge. Og har der masser af plads derinde også, hvis man kan se hende. Nadim ser mest målet måske. Nej, Svava her. Godt spillet af Nadim. Og her kommer den over til Troelsgaard ved fjerneste. Lige lidt for langt. Første berøring fra Troelsgaard, der må nøjes med et hjørnespark. Ja, vi bliver ved med at bruge den her kliché med, der mangler lige det sidste. Men det er altså det, der mangler. Hold da op, det er nogle fine opspil den her gang. Nadim, der egentlig godt må spille den videre til Harder, men også ser den anden mulighed, som også er god. Den der bold ud til Svava. Første gangs aflevering. Tæt på der igen. Jeg tror, Troelsgaard nærmest kan komme helt ind i Lillefelt og spark. Jørgen sparket ind fra Svava. De har faktisk dækket fint op på de her hjørnespark, georgierne. Danskerne har ikke fået det store ud af de fem forsøg, de har haft for hjørneflaget indlægget her. Og så måske en mulighed. Den bliver snittet af Stine Larsen og ryger ud til et målspark. Se, vi kan. Ja, Christiansen, god aflevering til Nicoline Sørensen. Det er godt spil i højre siden igen. Troelsgaard kan lige præcis ikke få prikket den ind til Pernille Harder. Ja, det er godt at se, at Troelsgaard kommer meget mere med her i offensiv i anden halvleg. Det synes jeg, der manglede i første halvleg fra Sande Troelsgaard. Og frispark her til Harder. Men ja, det er noget, som Lars Søndergaard også har råbt til hende i første halvleg. Jeg tror, at de har snakket om det i pausen. Ja, det er i hvert fald tydeligt at se, at hun investerer meget i de her dybdeløb. Rent offensivt, Troelsgaard. Det giver altså bare rigtig mange problemer for Georgiens venstre side. Det er derude, Danmark har været allerfarligst her de første 5-6 minutter anden halvleg. Hvad har der? Det er altså en stor mulighed til Pernille Harder der. Det er altså også en fin redning. Jeg skulle lige til at sige, det er faktisk også en super redning. At hun holder den. Ja. For det er altså ret sent, hun kan se den. Ja, den kommer meget tæt under mål. Har også stået rigtig godt i kampen mod Italien. Og har slået mere rutinerede målvogter af. Lad os prøve at se den igen her. Frisparket, det er godt lavet. En god detalje. Og Harder får fin træf på den. God redning. Ja, det er jo. Hun får lige træf på den der, Harder. Skifter lige retning, men kommer godt ned der. Gabonia. Der er en fejlaflevering her, der giver en mulighed for Bakratze. Det er også rigtig godt af Jung. Hun har spillet en fornuftig kamp derinde. Den centrale midtbane. Juventus-spilleren. Ja, der er ikke så mange muligheder for hende der. Nanna Christiansen. Harder. Godt spillet til Nicoline Sørensen. Svava. Og så kommer den høje Harder. Den har de altså ikke fået så meget ud af. Der har været mange høje indlæg.
det er ikke rigtigt der, det er kommet fra. Nej, heller ikke specielt de her bolde her, de her indlæg, hvor man skal virkelig have meget kraft på hovedstødet, for at det kan blive farligt. Din Harder. Og så Nicoline Sørensen fri igen. Ja, hun kommer der. Det er et godt løb af Nicoline Sørensen. Også godt spillet af Harder. Får den tilbage igen. Så ligger den lige præcis forkert. Jamen, det er ikke en rigtig bold heller, vi skal spille der, Nicoline Sørensen. Synes jeg alligevel, at Nadim og Stig Larsen har fundet en bedre position. Hun skal til at hente den bagved Harder. Det er de her beslutninger i med den sidste aflevering, der måske ikke har været gode nok her i anden halvleg indtil videre. Men de finder altså det her rum, når lige Nadim ind i mellemrummet kan vende, spille Harder, og så kommer Nicoline Sørensen med det samme. Det har de altså ikke fundet et svar på indtil videre, Georgien. Udmærket lavet af Teona Todadze. Fra afvist Harder i den situation. Det hurtigt indkast for Harder. Jeg har godt set, får den igen fra Nicoline Sørensen. Det var i hvert fald meningen. Junge råber Nadim. Sevekø. Kommer Tytinatze. Der er plads her til Georgien. Jeg synes, det er fornuftigt af Nicoline Sørensen dybest set at lave frisparket, fordi at de var ved at komme i undertal på midtbanen. Ja, og også vigtigt, hun kommer ind der midt på banen for sin højre kant og får stoppet det her angreb. Der var vel lidt i ubalance. Der er frisparket her mod Marteva. Selvfølgelig helt klart. Men spørgsmålet er, om Danmark skal have det som italienerne og måtte være glad for en 1-0-sejr her i Tbilisi. Indlæg her glimrende hentet faktisk af højrebakken Nino Pasikashvili. Ja, men der er danskerne heller ikke helt opmærksom på den her aflevering. Nadine, der står lidt og sover sammen med Svava. Her Nicoline Sørensen. Sørensen har der. Kommer altså godt tilbage, Georgierne her. Janne Christiansen, der erobrer. Stine Larsen. Også en pres igen. Ja, det er det. Hende. Selvom vi har faldet lidt ud af den her kamp, også i slutningen af første halvleg, synes jeg heller ikke, vi så meget til hende. Det gav hun altid, det her. Det gode genpres. Hun er aggressivt derop. Men er vi der? Nu snakkede vi om det før, hvor vi skal sige, at altså, hvis Italien kan være tilfreds med en 1-0-sejr i Georgien, så kan vi også. Nej, altså ikke i forhold til spil og chancer, synes jeg ikke. Jeg synes, den her sejr skal være klar. De skal op og score et eller to mål mere, før jeg gør det her mere sikkert. Balisager. Og der kommer Svava et godt løb, får den fra Harder. Kommer indlægget der. Ingen dansker først på den. Måske Nicoline Sørensen anden på den. Ja, så kom målet til 2-0, der kan få os til at trække vejret lidt længere lettere som dansker i Tbilisi. Nicoline Sørensen sparker den sikkert ind. 2-0. Ja, og fremragende afslutning fra Nicoline Sørensen. Den er altså ikke nem at ramme helt rent. Hopper lige inden, og hun rammer den. Men den rammer hun fuldstændig rent. Brøndby-spilleren kommer igen herude fra. Du får den fra den anden side her. Nej, det gjorde vi så ikke. Det var lidt noget andet. Ja. Men i hvert fald konstaterer vi, at Danmark er foran med 2-0. Vi har set mange gode gennemspillede angreb i højre side i anden halvleg. Nu kom det fra venstre. Ja, og den her gang lykkedes det så også med aflevering og afslutning. Nu kommer den her fra Svava. Harder spiller den rigtig fint ud til Svava. Kigger op. Så en bold bagud til Nicoline Sørensen. Stine Larsen ryger forbi bolden, og så altså en flot behersket afslutning af Nicoline Sørensen, som også scorede i kampen mod Malta. Bestemt. Hun har altså gået ind og taget til den her i anden halvleg efter sin indskiftning. Skal vi et godt efterår i Brøndby. 10 mål i den danske liga.
Ja, blev også månedens spiller i september. I dameligaen. Kvindeligaen. Ganske fortjent. Også ganske fortjent, at Danmark er kommet på 2-0 her i Tbilisi. Nu prøvede du at snakke 1-0 sejr hjem. Og det var, jeg er mere tilfreds med det her. Ja. Junge. Nej, det er en udmærket bold, det der. Lige før, at Sande Troelsgaard kan få en lang højretog på den der. Ja, dejligt at se, at hun er så aktiv også, rent offensivt. Kommer ind i feltet, Sande Troelsgaard. Vi ved jo, hvor farlig hun er. Så det også bare i sidste kamp. Hun scorer et sublimt mål mod Bosnien. Stadigvæk. Masser af danskere op, derfor skal den også ligge mere præcis, den her bold. Og hvis danskerne investerer det rigtige i det, så må der altså også være mulighed for at forstørre sejren og gøre målscoren endnu bedre, end den er i øjeblikket. Ja, man må også forvente, at Georgien bliver mere og mere trætte efter at have løbet efter bolden så meget. Svava laver frispark mod Teuna Bakratze, og så får vi også den første georgiske indskiftning ud med Lela Cicinadze. Det er tredje kamp i træk, hun bliver udskiftet efter præcis en time. Cicinadze, det er åbenbart det, som er i hende. Og ind i stedet for med hende, der også plejer at komme ind den sidste halve time. Anna Kheminava, eneste målscorer for Georgien i den her kvalifikation. Anna Kheminava scorede til 1-7 i overtiden mod Bosnien. Den er altså med Anna Kheminava. Ikke frispark her. Helt korrekt af den estiske dommer, selvom der er en georgisk spiller, der ømmer sig. Nu skal lige op igen. Bakratze. Ja, vi snakker lidt om Nadine Nadim på den her venstrekant før kampen. Altså lidt en blandet kamp, synes jeg, til videre. Fundet nogle gode mellemrum, når de har spillet op på den sidste tredjedel, men sådan for alvor brugt igennem. Jeg synes egentlig, hun investerede rigtig fint i defensive arbejde også, Nadim. Det er meget mere, end vi har set fra hende på andre positioner, naturligvis, men har vist, at det kan hun også. Ja, men jeg synes også, at vi har set det fra på angriberpositionen i den her kvalifikation. Der har hun altså udviklet sig. Det løber hun meget mere for holdet. Her er Nicoline Sørensen, et godt drive, som vi kender hende. Bold til netop Nadim. Lige præcis den der plads, hun har fundet. Så Nadim. Et ordentligt knold på banen, der lige sendte bolden op på de nærmeste tilskuerpladser. Der er sådan en relativt høj mur op til tribunen. Her har vi målet til 2-0 indlægget fra Svava. Og så den her kølige afslutning af Nicoline Sørensen. Ja. Landskampmål nummer 5 for hende. Rigtig, rigtig fint sat ind, Nicoline Sørensen. Her er Nadim. Stadigvæk Nadim afslutter selv selvfølgelig. Det er okay, synes jeg. Det er rigtig angreb at spille det der. Det er det, men det er hun ikke helt tilfreds med, kan man se på hendes reaktion derude. Den skal altså også skal ramme lidt bedre, ikke? Ja, så skal vi hende til Nadim. Jo, det skal hun selvfølgelig. Kommer helt ind omkring kanten af feltet. Nadim.
Troels Kaare. Harder. Fordel på frisparket mod Nanna Christiansen. Og Jim igen. Sørensen, danskerne har altså meget pres på i øjeblikket derinde. Kan ikke få den clearet, Stine Larsen. Og hvad så der, Nadine kan ikke komme til afslutning i første omgang. Og heller ikke i anden, det bliver målspark. Det er de ikke helt enige i på danske bænk, ser det ud til. Jeg har set den tidligere landsholdsmål med Heidi Johansen, der lige tog sig til hovedet. Ja. Det forstod jeg så godt nok heller ikke. Heidi Johansen, heller som ikke. Faktisk var med hernede sidst som spiller, da de spillede. Se her, situationen, hvor der ikke er frispark. Og så er det her, hvor at de siger, at der ikke er et hjørnespark. Det er forkert. Ja, det kan vi hurtigt blive enige om. Så er det godt, synes. Danmark hurtigt kan komme på bolden igen. Der er ikke rigtig kommet noget offensiv fra Georgien side her i anden halvleg. Ja, de har få pauser. Vi kan også allerede nu konstatere, at det her georgiske hold heller ikke må blive et problem, når de mødes i Viborg om 5 uger. Nej, i hvert fald ikke, når Danmark spiller på den her måde med det her tempo. De her gode afleveringer. Junge. Spillet. Nadim. Harder. Ja, så kan vi falde ned derfra. Så, Nadim i kanten af feltet her. Det er godt lavet, at Nadim kommer fri i første og også i anden omgang. Og der er så Sofie Junge. Ja, de står næsten i kø igen. Og så Svava. Ja, okay. Så fik den en ordentlig en med venstrebenet. Ja, de kommer tættere og tættere på det tredje mål her. Fine ting for Nadim. Driblinger ind i feltet. Så afslutningen her fra Junge først. Rigtig ramt på den, Junge. Så Svava. Ja, mindre spænding over mål. Indlæg her fra Nicoline Sørensen. Svava kan ikke få styr på den. Ja, man siger jo, 2-0 er den farligste føring af fodbold. Det passer ikke i øjeblikket. Det må være et spørgsmål om tid, før Danmark får udbygget det her. Ja, også lidt brugt kliché, er det ikke det efterhånden? Og det mener du? Ja. Ja. Men ikke desto mindre, så passer den ikke. Ja, hvor vi ser indlægget til Svava. Men fra Italien, at de har vundet netop med 2-0 over Bosnien, og det betyder altså, at Danmark og Italien fortsætter parløbet her i gruppen. Og det her er en udmærket afslutning for Sandis Hovedsgård, også fint kontrolleret af Tatsia Kabunja i målet. Jeg tror faktisk, vi bliver lidt overrasket over, at det bliver så farligt derinde, men godt kommet med igen af Troelsgaard. Det ved godt, hvilken fantastisk spark hun har. Stine Larsen forsøger at prikke den til Harder. Nadim, der laver frispark. Ja, men det er lige præcis noget af det, hun har været god til i dag, Nadim. Det her med at komme tilbage og hjælpe defensivt. Hun kender sin rolle. Fint nok hun. Hvis den anden lige laver et frispark. Her har vi altså skuddet fra før fra Troelsgaard. Ja, den rammer lige. Vi får også spillere derinde af det. Tuashvili. Ja, og så indhøj ind og retten retning. Gabunia, der altså får sendt den forbi. Eget mål. Frispark. Så der ikke kommer noget ud af fra Georgiens side. Så plads til Nicoline Sørensen her. Lige det er svært skidt til hende. Kan måske lige nå at hente den derude. Nu er de kommet tilbage, georgierne. Troelsgaard.
kommer den ind. Det er tæt under mål. Og denne gang hjørnespark. Det er altså fint indlæg. Vi står egentlig godt derinde, placeret. Det var Janne. Hurtigt taget. Det er nærmest et indlægsspil lige pt. Ballisager. Så er det hendes tur med indlægget. Harder snitter videre. Og det er Nadim. Det er et tørt afsluttet fra Nadim. Rigtig, rigtig fint. Nadim er også igen en god redning fra Garbunia, som har fået noget væve i dag, men som også synes, jeg har spillet en fin kamp i Georgiens mål. Ja, to gode aktioner, som selv siger. Fint sparket af Nadim. Holder den godt nede. Lige producerne også godt kan følge med den her gang. Kommer der. Nu skal vi spille igen. Danne Christiansen løfter den ind mod Troelsgaard. Og så måske Nicoline Sørensen. Og den der løb på stregen derinde. God afslutning igen af Nicoline Sørensen. Ja, det kunne de godt lide her på stadion. Og så kan vi høre, der er tilskuere for første gang i aften nærmest. Svava, lytindlæg. Det er Sofie Junge i nettaget. Kæmpe pres, det kommer med nu her. Danmark, god indlæg fra Svava. Spiller en stor, stor kamp herude på den her venstre kant. Så er vi lige første mulighed. Vi ved det her. Nanna Christiansen, Tanja Troelsgaard kombinationen. Det fungerede rigtig fint sidste kamp. Også tæt på at blive farligt her. Kommer den der redning. Altså godt lavet dernede. I forsvaret. Og det er Suditze. God bold det her. Pludselig muligheder for Timmy Nava. Men også kontrol på for Katrine Abel, som ikke har haft meget at lave i anden halvleg. Havde de første 20 minutter faktisk en del aktioner, den danske målvogter, men det er tyndet ud i dem. Ja, vi plejer at give de her karakterer efter kampene, og Katrine Abel har faktisk ikke fået nogen de sidste to kampe. Det er ikke, fordi hun har været dårlig. Så hun har bare ikke haft noget at lave. Nej, det er altså svært at vurdere en præstation. Nyt dansk hjørnespark. Samtidig også en georgisk udskiftning. En af de faste spillere sådan omkring startopstillingen. Mariam Danalia skal på banen. Har spillet de to første kampe. Og klapsalver til Tatjana Marteva, der er løbet tør for kræfter og lige giver anførbindet videre til Nino Sotitze. Jeg synes, hun var god i første halvleg. Ja, det var Marteva. Jeg vil se, at den skulle være en stor profil på det her hold, men så kun til mere i den her kamp. Nyt dansk hjørnespark kommer her ind i midten. Øj, var der mange muligheder. Og så afslutningen, den bliver reddet på stregen igen for anden gang på 3 minutter, at georgierne redder på stregen. Det bliver ikke ved at gå godt, det her. De kæmper altså også godt dernede, synes jeg. Georgierne. Ja, det giver ikke op. Det viser også bare, at der er ikke nogen nemme kampe i sådan en gruppe her, når man så bare slikker lidt på koncentrationen. Ja, men det er der i andre grupper. Vores norske venner spiller EM-kvalifikation i aften mod Færøerne, og Norge fører med 10-0 med 5 minutter tilbage. Her så Danmark måske 3-0. Nej, Harders hovedstød. Vi er uden kraft. Norge er jo et af de lande, som Danmark kunne formodes at komme til at kæmpe med, når vi skal forhåbentlig se slutrunde sammen i 2021. Det er jo en meget stærk nordisk repræsentation ved den slutrunde. Svenskerne er jo også på vej mod hjemme. Men de er fejl her. Svava. Sofie Junge. Harder. De har været meget opmærksomme på Harder.
gennem hele kampen her. Lang bold, og det må være offside på Sikonia. Godt trukket af Balisa og Sebike. Fuldstændig styr på det, at de også haft i hele opgøret de her dybde afleveringer. Det er ikke alt at lykkes for Stine Larsen her i sin start i den her kamp. Med kvarter igen må vi altså også konstatere, at Danmark altså er på vej mod tre vigtige point. Så kan det godt være, at det er en lang rejse, og det er en stemningsforladt kulisse. Men de tre point, de er gode at have. Ja, også. Det er rigtig fint spil, synes jeg. Og så en mulighed for Skåne, som ikke er offside. Sivike kommer ned og rydder op. Godt forsvarsspil af Sivike. Suverænt den dag. Masser af plads, det har der i mellemrummet. Det har Junge set. Ja. Nadim Svava kommer på venstrekanten. Som altid var jeg lige ved at sige. Nicoline Sørensen i samspil med Stine Larsen. Og det er altså Troels Skaar med indlægget. Nadim kommer flyvende. Ikke rigtig for afsluttet. Den er lige høj nok. Jeg var lige bange for, at hun havde slået sig det her fald her. Kommer egentlig godt fint op til indlægget. Ja, en der har slået sig, det var altså Mille Geil sidst i overtiden. Jeg har lige fået en melding ned fra bænken om, at hun, de ved ikke helt, hvor galt det er. Det er et eller andet med foden, som de skal have kigget nærmere på efter kampen. Hun er humpet over til den danske bænk. Dansk dobbeltudskiftning på vej her til det sidste kvarter. Vi skal have Sara Trige og Rikke Marie Madsen ind. Farvel til Stine Larsen og ind med Rikke Marie Madsen. Som du sagde, Stine Larsen, det har ikke været helt fantastisk. Jeg synes, hun startede rigtig, rigtig fint den her kamp, Stine Larsen, men... Ej, der er som om, hun er faldet lidt mere ud, ikke? Og vundet alle sine dueller. Og så Nanna Christiansen ud, har spillet sin landskamp nummer 100. Stort tillykke med det, og ind i stedet for Fortuna Jørgens Sara Trige. Ja, så kommer ud på en højre bakke, og så Fortuna Skaar bliver flyttet igen. Siden af Sofie Junge ind på den centrale midtbane. Fortuna Skaar. Marie Madsen op ved siden af. Hun har der selvfølgelig direkte afløser for Stine Larsen. Ja, hun startede ind sidste kamp med Marie Madsen. Jeg tror, tanken var, at hun skulle udnytte sin enorme fart og det her gode genpres, hun har. Bosnien er lige overrasket, altså danskerne med at stille sig rigtig lav. Der kunne hun ikke rigtig bruge sine kvaliteter, Marie Madsen. Ja, Stine Larsen her, som lige får en forbinding om hovedet. Hun altså har slået sig en eller anden duel. Der har også været mange af dem. Ja, det har. Hun har spillet en rigtig fysisk kamp, synes jeg, derinde. Ja. Godt lavet. Nicoline Sørensen, det er virkelig en god anden halvleg, hun har spillet. Så er Trige. Jamen, det der drev, hun har med bolden, hvor hun kan sætte sin modstander af på de første 5 meter. Hun får den her plads her, så hun er så fremragende her på et hold. Ja, der er et lille lasaret, der skal kigges på bagefter på det danske hold. Svava. Ja, det er rigtigt. Hold gang ind sådan der. På ret vel. Spille videre. Vadim. Skal vi have bevægelsen? Godt. Svava igen. Kommer til at sejle bagover. Kom videre, Svava. Ja, det er bare tredje mål. Det er vel det største spørgsmål her i de sidste 12,5 minutter. Fortsætter de kombinationer, du begynder at få løbende bagpå. Så er det færdigt. Jeg tror egentlig, Georgien vil være fint tilfreds med det her. Vi taber 2-0. Og 1-0 til Italien, altså de to stærkeste hold i gruppen. Ja, det var jo en overraskelse for dem, at de gik ud og tabte med hele 7-1 til Bosnien i premierekampen. Og de justerede også en del på holdet til Italiens kampen. Det er jo ikke sådan, de er gået ned og har spillet ultra defensivt, men de har spillet mere realistisk måske, end det gjorde mod Bosnien. Ja, lige præcis. Jeg så godt den her kamp igennem mellem Bosnien og Georgien. De spillede alt for naivt. Der var alt for meget plads mellem kæderne, og det udnyttede Bosnien. Altså, ja,
har de altså, som du selv siger, fået justeret lidt mere. Ja, det ser mere, meget bedre ud. Jeg tror, de får problemer, de andre hold, de skal møde Georgien, altså Israel og Malta og Bosnien igen. Jeg forestiller mig, det her hold, det kan godt få nogle point. Ja, det bliver nok Malta og Georgien, der skal ligge og kæmpe om sidstepladsen. Og den har Malta faktisk i øjeblikket på grund af en dårligere målscorer end i Georgien. Det vil de også have, hvis ikke de taber med 5 i dag. Maltas 8-0 nederlag til Danmark, der gør rigtig ondt på deres målscorer. Danmark med en sejr er sikker på at beholde førstepladsen på en bedre målscorer i Italien. Stort frispark mod Pernille Harder. Kommer alt for sent i duellen der, den georgiske bak Helene Rauk. Og her skal vi så have den sidste, eller endnu en, den sidste er det også georgiske udskiftning, Natja. Danelia skal på banen i stedet for også en markant spiller, Katja Skolia. Tror med de her dybdeløb. Tronier, men ikke rigtig lykkedes med det. Det var måske de første 5 minutter af kampen, hvor de fik bare det lille tryk. Ja, klap salmer for, at de vil omkring 150 tilskuere her på Michael Meski 2 stadion. Et med unge Natja Danelia, som ikke var med i de første 2 kampe. Som nu altså får sine første minutter i kvalifikationen. Harder kommet op igen efter det danske, det ganske grove frispark mod hende. Ja, hun ser et frispark derinde. Der blev flottet for et eller andet. Hun er så. Ellers er det en fin kamp faktisk derinde, og det er Katuri. Ja, et af de unge dommerhåb, som man satser på fra UEFA's side. Ja, det kan jeg godt forstå. Jeg synes, hun giver dem lov til at gå til hinanden. Der har heller ikke været nogen gule kort i den her kamp. Så ser hun altså. Ja, situationen er godt derinde. Nicoline Sørensen igen med sit enmands her i højre siden. Nej, det er spørgsmålet om, hun skal ud til udlandet igen. Nicoline Sørensen er jo vendt tilbage til Danmark og Brøndby efter nogle år i udlandet. Jeg har jo niveau til det i hvert fald. Det er sådan personligt, om hun har lyst til det. Forløbende så skal hun og Brøndby jo koncentrere sig om Champions League, hvor at de skal møde Glasgow City i 2 opgør her i oktober. Fortuna Jørgen skal op mod Olympique Lyon. Lad os bare sige, at Glasgow City og Brøndby ligner et lige opgør. Det gør Lyon og Fortuna desværre ikke. Men spændende for Fortuna at måle sig op mod det bedste klubhold i Europa og måske i verden. Ja, det bliver da en kæmpe, kæmpe oplevelse. Forhåbentlig ikke store sejr til Lyon, men risikoen er der selvfølgelig, når det er så et fantastisk hold, vi møder. De 2 hjemmekampe for de danske hold ligger i efterårsferien, og så er der naturkampe 14 dage senere. Fint pres her. Den er sådan. Ja, det er godt arbejdet. Trige, der går med i højre siden derind til Sande Troelsgaard, har masser af plads og tid, og den skal hun ramme kassen på, den der. Ja, hun skal score. Sande Troelsgaard. Ja. Godt spillet igen ude på højre siden, Line Sørensen. Trige med det gode løb. Falder der lige en georgisk forsvarsspiller, som gør det lidt nemmere for Troelsgaard, men ja, det skal hun score på. Der har i hvert fald været muligheder for det tredje mål. Så er vi lige opspillet igen. Venter lige på det rette tidspunkt. Sørensen. Ja, og her så har Trige tid til 2-3 berøringer inden afslutningen. Nadim. Rikke Marie Madsen. Junge ind mod Troelsgaard, så skal den være der igen. 2 kæmpe muligheder til Sande Troelsgaard inden for 1 minut. Ja, den vil hun ikke være tilfreds med. Heller ikke den efter kampen. Godt se det, Junge, også, at hun lige læste den i bagrummet. Kommer chancen her til Troelsgaard. Hun har en evighed til at den ind. Og så kommer altså lige på Tatia Gabunia i stedet. Ja, man kan ikke rigtig sige, at det er en god redning for. Nej, hun stod ikke bare for det nemmere, hvor den kom.
Harder. Nicoline Sørensen. Hun laver nogle højintense løb i den her anden halvleg. Nicoline Sørensen. Og hun laver her et oplæg, og det var en 200% chance til Nadia Nadim. Kæmpemæssig mulighed. Var det godt lavet, Nicoline Sørensen. Hun har altså haft en assist også. Indlæg Sartrie, og denne gang lige i hænderne på Garbunia. Ja, vi kunne faktisk have fået 3 mål på 2 minutter her. Vanvittige store chancer til Danmark. Ja, der kan vi også være lidt kritiske i forhold til det, vi har set. Også i de tidligere kampe, at de skaber de her chancer. Også Israel blandt andet, hvor de havde enorme chancer de første 25 minutter. Der skal de være kyniske, især når de møder de bedre hold. Altså, sejren kommer jo aldrig i fare her, kan vi konstatere med 6 minutter igen. Men den skulle være større end de 2-0. Nadim. Ja, da. Nadim. Ja, så løber det ud i sandet igen, og det er jo meget sjovt egentlig. På et dansk hold med masser af profiler fra store udenlandske klubber, så er det faktisk 2 Brøndby-mål i aften. Mille Geil og Nicoline Sørensen. Ja, også to af de største profiler på Brøndbys hold. Hold da op nogle chancer her. Og husk efter kampen har vi selvfølgelig også reaktioner fra danskerne. Der står Tina Müller klar til at jagte lige om lidt. Presse lidt op, georgierne. Presse her, Rino i massen. Fremhånden til. Stresset, georgierne. Der er ikke rigtig nogen muligheder der for georgierne og her i tilfældet Nino Pashukashvili. Ja, de skal fastholde tempoet herinde. Danmark har de sidste 5 minutter plus til lige tid at få det her tredje mål. Ja, chancerne har været der. Men ikke også, der kommer ind, der en chance eller 2 mere. De bliver ved med at spille i højt tempo. Sivike. Ud til Svava. Også en af de store danske profiler i den her kamp. Ballesager. Sartrie. Det er gode ting af Sartrie her. Lægger den ind til Harder. Og det var vist en afslutning, men den giver faktisk et oplæg til Nadim. Det er svært at afslutte for Nadim her. Nærmest en ballonbold, hun skal op og hætte ind. Gode ting for Trie derude. Så ser han nærmest igennem på højre side. Jeg har godt nok haft problemer derude ved Rauch. Det startede egentlig meget godt, men det er altså også bare en 17-årig venstreback, de har til at spille derude. Og det er hendes tredje kamp på streg, så det er deres venstreback. Han står også lige og strækker lidt ud derude. Ja, der er kommet en lille krampe efter de mange tilbageløb, hun har lavet. Det er ikke sjovt at spille for overfor Nicolins. Det er frisk lille Sørensen i anden halvleg. Der er ikke frispark, synes jeg, men det bliver dømt af den estiske dommer. Forbundet med Bakratze. Ja, de har rigtig god tid. Ja, det har georgierne. De. Ja, de er fint tilfredse med det her 2-0 nederlag. Det er noget at sige til forhold til, når man ser kvalitetsforskellen spiller for spiller. Ja, måske vi fik en skade derovre, desværre ser det ud til. Netop Grav, som vi omtalte før, ligger i hvert fald og ømmer sig. Jeg tror, vi skal have stoppet spillet. Nadim får lov til at fortsætte. Stadigvæk Nadim, det er godt løb. Og derover ligger både Pernille Harder og Nicoline Sørensen. Nicoline Sørensen, ikke så god første berøring. Så går det i stå. Nicoline Sørensen. Og ja, der rammer faktisk overliggeren, tror jeg. Ja, det gør den. Hun sætter den på overliggeren der. Og samtidig har vi altså Rauch liggende. Nu skal dommeren altså til at stoppe spillet, synes jeg, det gør hun der. Og Rauch har ligget i et minut og ømmet sig derovre. Ja, det er jo op til dommeren og stoppe spillet der. Det er fint nok, at danskerne at de fortsætter med at spille. Situationen der, hvad der sker.
Ice, hvor hun lige falder ned på højre knæ. Ja, det ser godt nok skidt ud, den der. Det gør det. Kan være heldigvis måske bare er krampe. Yes, rigtig, rigtig gode ting af Anatina Nadim i sekvensen efterfølgende. Det får vi altså ikke lige med. Skaber chancen til Nicoline Sørensen. Jeg er ret sikker på, at han rammer overliggeren den afslutning. Ja, hun bliver hjulpet ud, men kan heldigvis selv forlade banen gående. Men der er ikke flere kræfter tilbage. Nej, i vi snakkede lige om det for minutter siden. Hun var godt nok træt. Jeg havde allerede fået lidt krampe inden. Jeg tror, de kommer til at slukke med 10 spillere på banen her. Indlægget fra Junge over mod Harder. Jeg tror ikke, det kommer, det tredje mål. Nej, det burde have kommet, men ja. Nej, vi har Sørme Rauch på banen igen. Det havde jeg egentlig ikke regnet med. Hun kæmper sig tilbage. Sidste minut på Michael Meski 2 i Tbilisi. Rikke Marie Madsen, Nadim. Godt læst af. Ja, de slår sig begge to i situationen, når vi har igen en georgisk spiller, der ligger og ømmer sig, og dommeren vælger bare at sige spil videre. Og så skal de også bare spille videre, danskerne. Det så heller ikke så slemt ud, men så flotter hun alligevel af. Teruna Todadze skal have hjælp, og der må altså være en hel del tillægstid. 3 minutter, siger dommeren, og det må blive mere, det her. Man kan også se Lars Søndergaard ude ved fjerdommeren og sige, at det er alt for lidt tid, der er lagt til. Det er det også. Det synes jeg også. Det har været helt rigtig ret mange spillestop. Jeg ved faktisk ikke, om officererne kan høre, hvad det er, han siger. Jeg siger, vi har haft 2 behandlinger og 6 udskiftninger. Ja. Altså, helt ærligt. 3 minutter. Ja, det er alt for lidt. Vi ser også noget om, at Søndergaard meget gerne have det her tredje mål, den her. Fordoble den her. Prøv at se situationen. Men den er målscorer. Hvor Todadze, hun lægger sig ned. Skadet. Er ude at få behandling. Sveva. Junge. Er det godt gået, det her, Junge? Skal holde den i spil. Sofie Junge kan ikke få indlægget vinklet rigtigt. Og så er Todadze på banen igen for Georgien. Som altså slutter med 11 spillere. Spørgsmålet er, om ikke lige vi får et minut mere. Ballisager. Danskerne bliver altså ved med at tage de her offensive løb lige helt til det sidste. Trige forsøgte at finde Pernille Harder. Troelsgaard erobrer i anden omgang. Nadim, man ligger så derover. Det gør ingen ud over en georgier, som giver endnu et dansk hjørnespark. Det kan være sidste mulighed for Danmark. Svava med venstrebenet ind. Harder. God vinding. Masser af plads til Nadim, og hvem ligger så ind på midten? Der skal vi da lige modsøge danskerne. I stedet for Kalandadze, der får afvist os også. Georgisk kontraangreb, lad os se. Der er ikke nogen præcision i afleveringen der fra Mariam Danelia. Aller sidste danske mulighed. Nicoline Sørensen. Ja.
Svenne. Ah, der løber lidt ud i sandet for Svenne. Altså over de 93 minutter, så hun har fundet lidt ekstra. Fik Lars Søndergaard altså medhold i sin sag hos den estiske dommer. Trige. Nadim. Stadigvæk Nadim. Og det er altså Pernille Harder. Der står altså også mange georgier og blokerer. Og det har de gjort meget. Det skulle have været en langt større sejr, men det blev til 3 point og 2-0 til Danmark over Georgien. En dybt, dybt fortjent sejr. Og en sejr, der sikrer, at Danmark fortsat er på førstepladsen her i gruppe B i kampen om pladserne ved EM i 2021. Danske målscorer efter 14 minutter, Mille Geil, og så efter 13 minutter i anden halvleg, Nicoline Sørensen. Det var mere end rigeligt til at tage 3 velfortjente point med hjem.